Og velkommen til Vibekes 5 minutter, som i dag skal handle om ordet social historie. Vi får da at vide, når vores børn bliver udredt, at så får vores børn jo brug for social historie. Skolelærer får da at vide, når skolepsykologen kommer forbi og siger, at I skal bruge social historie. Men der er faktisk ikke ret mange, der ved, hvad en social historie egentlig er, og så hjælper det jo ikke helt vildt meget med den der, med det der ord, man lige får stukket sig ud. Jeg vil sige, jeg har brugt 3 timer på at forklare en social historie, så det bliver meget svært på 5 minutter, men jeg skal gøre mit bedste. En social historie, ordet blev opfundet i 91 af en Carol Gray, og det skulle give hjælp til at ændre en adfærd, der skabte problemer for barnet, eller for personen i det hele taget. Så det der, man altid siger, hold så op med at løbe, lad så være med at slå de andre, de der ting, som bliver ved med at vende tilbage. Der skal man gå ind og arbejde med social historie. Ikke for en enkelt lille fortælling, fordi man tabte en mælk eller noget. Hvis man taber mælken hver dag, så kan det være en god idé. Der er ligesom 4 punkter i en social historie, som man siger, der skal være med. Og det, der er vigtigt i det også, det er, at en social historie er lavet til ét barn. Og det omhandler en udfordring, et problem. For det skal være noget, der virker. Og hvis man siger, nu skal du høre, du har alle de her fejl, og dem vil vi godt lige arbejde med over den næste uges tid, så det er fuldstændig sort. Så det er, man skal have én udfordring og ét mål med den udfordring. Og det første, man gør, det er simpelthen bare holde øje, observere. Hvad er det egentlig, der sker? Sker det kun om mandagen, eller sker det hver morgen? Så man er selv allerede godt på vej i sine tanker omkring, hvad kan udløseren være? Det er ikke sikkert, man har det. Men at man starter med at observere og lave nogle gode, en god grund for at regne ud, hvad er det, der trigger barnet? Hvad kan vi arbejde med, for at det bliver til en succes, det her? Det første, det jeg vil sige, det er at beskrive problemet. Og det kunne fx være, hvis nu udfordringen er, at når barnet kommer ind ad døren, så smider han eller hun jakken der, tasken der og støvlerne der, og så går barnet videre ind til sin skærm, eller hvad det nu er et sted. Og så kan mor eller far ellers gå ud og hænge det helt op. Hvis det nu fx er udfordringen, så kunne det første punkt beskrivelsen, det kunne være: Hej, jeg hedder Vibeke, jeg er 7 år, når jeg kommer hjem fra skole, er jeg meget træt, og jeg smider mine ting, når jeg kommer ind for døren. Det er beskrivelsen. Der er ikke noget med, puh, det må du ikke, eller der er ikke nogen følelser, det er bare en beskrivelse af fakta. Og gerne med, hvem er jeg egentlig, hvem handler det om, sådan at barnet får ejerskab, for det er forhåbentlig noget, barnet skal læse mange gange. Det er punkt nummer 1, det var beskriv, hvad det egentlig er. Punkt nummer 2. Det er perspektivet. Fordi mange af vores børn har så rigeligt i sig selv. Ikke fordi, at de ikke vil andre mennesker, men det er så rigeligt arbejde at holde styr på sig selv. Så punkt nummer 2 er perspektivering. Hvad sker der egentlig i de andre? Hvad sker der? Hvad er, hvis jeg nu ikke er så god til empati, hvad sker der egentlig i de andre? Og i de andre kunne det være, far er bange for at falde, når han kommer ind i gangen. Han ser ikke altid mine sko. Mor bliver ked af det, fordi hendes ryg gør ondt, når hun skal hænge min taske op. Det er en eller anden, hvad er det, der sker i de andre i det her projekt? Eller i når jeg smider min taske her. Så er der den tredje punkt, er en tydelig anvisning. Hvad er det egentlig, de gerne vil have? Og der kunne der stå, den røde knage er til min taske. Og den sorte måtte er til min sko. Hvad det nu kan være, hvordan det nu ser ud, jeg må sige. Anvisning skal også betyde, hvad er det, de andre vil have? Min mor og far vil have, at jeg hænger min taske op og sætter skoene på måtten. Og så er der kontrollen. Nu er det, så kommer noget følelser ind i det her. Fordi der vil for eksempel stå, hvis jeg sætter min taske og min sko på plads, bliver min far og mor glade, og min far er ikke bange for at slå sig. Og så elsker jeg belønning. Jeg sætter altid en eller anden form for belønning på en social historie. Der kunne for eksempel stå, på væggen er der et klistermærke. Min far bliver så glad hver gang, jeg sætter min taske op, at han sætter et klistermærke. Når jeg har 10 klistermærker, laver min mor panikære. Det kunne være en social historie. Social historier skal ikke vare ret lang tid, og de kan være med billeder, som denne her, som er lavet til en børnehavedreng, som slog de andre. Der var næsten ingen ord på. Og så er jeg jo også begyndt at bruge, det er svært at vise det her, Puppet Pals på iPad. Det er et program, hvor man kan lægge billeder af alting. Man kan tage et billede af en bog og en dreng, og man kan flytte dem rundt. Når man så trykker på knappen, så optager man
Og så kan man lave sin egen lille historie, at den her dreng, der kommer ind, nu har jeg taget et billede af hans klasse her, han kommer ind i klassen, og så smider han bare sin bog, for han gider ikke rydde op. Sådan kunne den også være. Det jeg godt kan lide en social historie, det er, at barnet kan have den tilgængeligt. Så hvis du laver den her social historie på pap og plastik papir, så sørg for, at barnet har et billede af den på sin iPad eller sin telefon. Fordi den har han altid med, så han løber jo ikke rundt med de her papirer i lommen. Men det er en god idé at sidde på en væg, hvis man fx har noget, man skal huske i spisesituationen eller i klassen, når man kommer ind eller noget. Så er det en rigtig fin idé. Jeg håber, at I kan bruge et ultrakort kursus i, hvad social historie det er. For det er vildt vigtigt. Det virker så godt.